Ja, das soll ich auch hier werden. Freund, komm mal rein. Freund. Ich sehe, wie es ist, mach mal ein bisschen lauter. Ja, was hier du sagst? Var vi til langt? Den der koster en femmer? Ja. Er det ikke okay? Jeg finder mig et billede. Min far han var vild med at optage billeder. De bedste billeder han lavede, det var folk der spiste. Nej, godt ja. Det bestemmer du selv, ellers så siger du bare til, så kommer jeg i spartan. Er du klar?
servicemedarbejderen herovre. Martin, vi skal lige have varmet den tredje op. Jeg ved ikke, hvor jeg skulle starte den. Og Martin, fordi så skulle du vente den i luften. Det var ikke så vigtigt. Så han kan vente den i luften.